hedder Josefine og Lasse Lukas, og vi er 18 år. Hvordan føler I, at I skiller jer ud? I hvert fald, så når vi har frikvarter, så går vi hele tiden udenfor. Hvilket er lidt spøjst, fordi ingen af vores gode venner vil nogensinde med udenfor. Og måske kan vi bare ikke lide sådan den der luft, der er indenfor. Og så har vi bare brug for frisk luft. Som de eneste, åbenbart. Vi er jo ikke så anderledes, tror jeg. Altså, så møder man jo den der... Men det der, hvorfor har du ikke sko på? Det er mere sådan, når der kommer en person hen og sådan stiller spørgsmålstegn ved nogle af de ting, man gør. Og så er det først der, man tænker over, at man egentlig gør de ting, man gør. Fordi det er jo ligesom bare en del af en selv. Jeg tror måske lidt, at vi begge to er typer, som folk har lidt fordomme overfor. Men det er vi jo måske alle sammen. Men måske især os, fordi vores hår er beskidt. Det er det jo. Ligesom jeg kom gående i bare ben her i torsdags. Det var måske også dumt, når det er så koldt udenfor, ikke? Men så møder jeg altså en gammel dame, der siger, Iha, det var dog flot. Så går i sommertøj. Og så kiggede hun sådan rigtig skævt på mig, ikke? Og var sådan, hov, ej, det var helt vildt unødvendigt. Eller sådan. Men det møder jeg slet ikke sådan unge mennesker på samme måde, der sådan tænker negativt om en. Eller sådan. Hvorfor blev I fascineret af denne livsstil med henblik på økologi? Altså jeg vil sige, jeg har altid vokset op med en mor, for eksempel, der har været sådan lidt helseagtig og gået op i de sådan nogle ting. Så det har måske altid bare været lidt til mig, at økologi er godt og sundt, ikke? Og jeg kan ikke rigtig forstå, at mennesker kan bestemme over nogle dyr, ikke bare fordi vi synes, det er lækkert at spise dem. Nogle mennesker synes, det er lækkert at spise dem, og sådan bruge deres produkter, hvis man kan kalde det. Ej, det kan man jo helst ikke kalde det. Men at for eksempel en økologisk ko ikke har jo haft helt vildt godt og har levet et liv, og når den så kommer til det tidspunkt i dens liv, hvor den måske forhåbentlig skulle dø alligevel, at så kan man jo godt sådan slagte det ned. Og så er det jo fint nok, ikke? Det handler jo bare, det som Lasse sagde, om det der med bare at have det rart i det, man er, ikke? Og være i det, og så bare være det, uden at tænke over at være der. Fordi hvis man tænker over, at man er der, så er man der ikke rigtigt. Jeg tror for eksempel ikke, at sådan, Josefine, hun sådan, bare sådan en dag gjorde sådan, fra nu af så vil jeg begynde at gå i bare terror. Fordi så vil jeg være den slags person. Så sådan, det er ikke fordi, man sådan har overvejet sin egen identitet. Det er bare sådan noget, som måske sker af sig selv, hvis man lader den komme. Det er måske i bund og grund unaturligt, at man inddeler folk i sådan grupper. Ikke? Det der med, at der er sådan sportsfolkene og hippierne og de der kondiskopier og sådan, fordi at alle er jo forskellige.